Hej YouTube, og mig og Frederik har tænkt os at lave en let's play med Minecraft, og vi har lavet en helt ny tilfældig verden, og ja, nu starter vi. Hvad skal vi starte med? Skal vi gå og tage det sjovere? Jo. Så hvis vi finder nogle kyllinger, så kan vi få æg. Og så kan vi lave kage. Lad os prøve at kigge, hvad der er hernede. Ja. Vi tager lige det der seed. Der er en mine. Der er iron. Men vi har ikke nogen pickaxe. Så lad os bo her. Jamen, vi skal først lige have noget træ. Jeg svømmer over efter noget. Bare husk. Du skal bare huske at finde tilbage. Jamen, det er lige derovre. Jeg går også lige over. Vi hopper. La, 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 la. Hvor skal vi lave huset henne? Over på den anden ø. Eller her. Altså, derovre der skal vi i hvert fald smadre noget græs, hvis vi skal være derovre. Hvorfor laver de så ikke bare her? Og så bare laver en bro derovre, så vi ikke ved, hvor vores mine er. Det er det, jeg lige tænkte. Ja, du sætter bare lige craft-boksen. Ja. Så jeg lige kan craft lidt. Okay, jeg prøver lige at finde nogle får. Vi kan godt bruge noget uld, men jeg skal lige have et svært. Jeg har lige fået trofæ i mine tid. Det var meningen mærkeligt, at jeg ikke fik det. Fik jeg egentlig det? Ja. Nå. Hvordan nu man laver et svært? Nå, er det én pind, og så to går. Har du ikke også lige fået den der tid til at slå til? Hvad er det for en af dem? Altså, det er, når man laver et svær. Hvor er du end? Jeg har en pickaxe til dig. Så hvor er du? Jeg er over at dræbe nogle grise. Jeg kunne bare ikke lige skade dem. Hvor er I? Og på den anden ø? Ja. Nej. Hvor der sneer herover. Jeg har fundet et sted, hvor der sneer. Eller det sneer ikke, men der er sne. Der er altså også sne herover. Kan du ikke lige gå tilbage, når du har nakket det der? Jo, man får bare ikke så meget mad af dem. Det er mærkeligt. Jamen, der er også nogle grise derover, men kan du ikke lige gå tilbage, sådan at vi... Jo, men jeg leder lidt efter nogle får. Går du bare lige ud, eller hvad? Nej, jeg gik modsat solen, cirka. Der var en ulv. Ulv? Så skal jeg slå den? Nej, det skal du ikke. Hvis du kan finde... Vi skal bare kunne finde tilbage der det. Så kan vi nu få en ulv. En var ulv. Okay. Jeg har bare ikke set solen. Jeg kan finde nogle får. Solen er den vej, så du gik den modsatte side. Ja. Hvor er solen lige nu? Har du fundet nogle får? Nej, men jeg har fundet stadigvæk de der ulve.
Der er mange grise, men der er ingen får. Jeg er ude ved sådan en sø. Eller... Har du været ved sådan en sø? Skal vi ikke begynde at gå hjem af? Jo, der vil jeg kan finde hjem. Bare følg solen. Jeg har vist fundet hjem nu. Har du? Jeg er langt fra hjemme. Ja, jeg er i hvert fald hjemme nu. Altså, der er ved træerne? Ja. Jeg tager lige noget træ. Jeg har en pickaxe til dig, når vi kommer derhen. Det har jeg også. Har du en pickaxe? Ja. Sådan, så bruger jeg bare de to, jeg har. En ulve! Skal jeg slå den? Ej. Så derovre, hvor jeg var før. Ja, to ulve. Tre. Vi skal bare så meget have en ulve. No. Der er der en nej, det var bare sne. Det var ikke en ulve. Jeg prøver lige at lave nogle fakler. Jeg prøver simpelthen at finde... Forresten, jeg har taget crafting-boksen. Nå. Men den er her heller ikke så. Jeg kommer. Giv lidt. Bare lige. Kan du se nogle monster? Jeg kan se dig. Hvad laver du? Hakker. Hvad skal jeg lige for serveren? Det ved jeg faktisk ikke. Sig ikke, den er gået ned igen. Nå. Vi er lige tilbage lige om lidt. Så er vi tilbage. Ja, der var lige en mindre fejl, men ja. Der er ikke rigtig sket noget. Pas lige på, der er en creeper der. Ja, jeg kan godt se den. Ja, der er også en min herovre. Mhm. Nice, vi kunne så virkelig godt bruge noget for, så du kunne få en seng. Ja. Jeg har en creeper efter mig. Det har du også. Pas på. Nu har den efter. Nu har du den i hvert fald efter dig. Ikke mere. Nej. Ah. Der mistede jeg lige liv. Ah. Hvad er det? Jeg har ikke noget mad. Sygt, du kan få mit lille stykke mad. Værsgo. Åh, ja. Jeg prøver lige at få noget sten. Hvis jeg seriøst har fundet noget. Du kan nakke nogle af grisene, uden monsteren nakker dig. Det er jo lige meget, om vi dør, fordi vi spawner jo lige her. Så det er jo sådan lige meget. Kan vi nok iron, eller er det først med en sten her? Det er først med sten. Så her, her er der en crafter box. Lav lige nu en stenhakker så. Hvis, lige, hvis du har nok. Jeg har nok, men jeg tager noget meget mere sten. Jeg skal ikke bare have nok, jeg skal have meget. Her iron. Ja. På lys. Det må jeg have. Hvorfor står craftingboksen hernede? Åh! Det er fordi jeg satte den til dig. Jeg lige nakket et skelet. To skeletter. Hvor meget liv har du? Tre. Og et til efter mig. Det var lige om lidt. Jeg bygger også en pickaxe til dig. Nå. Jeg genopstår lige. Åh, shit, jeg har genopstået et andet sted. Hvorhenne? Hvorhenne? Aner det ikke? Ja. Jeg tager lige det her Ivan stenpickaxe. Hvad skal vi så gøre nu? Hvor er du henne? Det ved jeg ikke. Hvor langt er du væk? Ved jeg ikke. Jeg døde jo. Kan du overhovedet se det her sted? Ja, jeg har kun set masser af bjerg. Nå, vi må lige høre jeres kommentar om, at vi lige måske cheater lidt, men får ham hen til mig. Ja, vi ved godt, det er lidt snyd, men... Ja, nu kan jeg så ikke se en pind. Hvor er du? Lige oven i dig. Lige oven i? Åh, der. Jeg fik sådan en her. Har du taget mine ting? Hvad for nogle ting? Nej. Prøv lige. Ja. De skal op. Ja, jeg tror så. Pas nu lidt på, mand. Skrid, gris, mand. Det er en gris, jeg tager.
Sådan der. Åh, der er det skelet. Igen. Det var dumt. Yes. Jeg kan ikke se mine ting, men jeg får dem. Sådan, jeg bygger bare her. En zombie. Plus et skelet. Help me, mand. Zombien, den går efter skelettet, fordi den lige er, skelettet lige har plukket zombien. Jeg ved, at jeg skulle lave. Nu er jeg jo nogen. Nu dør jeg altså lige om lidt igen. Tror du, det er bedre, du er hernede sammen med mig? Jo, men jeg har lige nogen efter mig. Masser endda. Jeg hopper lige ned til dig. Kan du godt lige nakke dem? Jeg skal lige varme noget. Kan vi godt bare lige slå monster fra? Seriøst. Kan man egentlig... det skal være almindeligt træ. Har du noget træ, som du kan lave om til planker? Nej. Hvor ring. Så kan vi ikke få noget lys. Hvor er zombien? Op over os. Åh, ja, der vil blive dag. Yes, man. Ja. Og skelettet, det dør også. Yes. Men jeg har kun ét liv tilbage. Og jeg skal altså op og lede efter min dø, ting. Zombie! Ja, jeg døde ham. Og zombien ikke ned hovedet af dig? Hvad? Og zombien ikke ned hovedet af dig? Er den død? Skal lige få de der pile. Den er den nede! Ja, det kan jeg godt høre. Der ligger en pickaxe der. Gør der? Ja. En helt ny træpickaxe. Jamen det er min så. Jamen du får også lige min sten. Jamen jeg skal lige... Jeg tror der er gode ting, der er røgn hernede. Det er ikke så godt. Dø, zombie. Er du ved at dø? Nej, jeg siger dø, zombie. Dø, zombie. Dø. Hvor er den stenpickaxe? Dø, pigs. Hvor er den stenpickaxe? Jeg har allerede en masse mad nu. Nå, der er den. Det skal lige for mig, når jeg hopper. Har du en masse mad? Jeg er tæt på at dø. Det er jeg også, har jeg lige fundet af. Jeg har kun et halvt liv igen. Hey, jeg skal også have noget. Jeg kunne et halvt liv igen. Du får lige sådan to stykker. Jeg har halvt liv igen. Wow, når man spiser zombie mad, så får man sådan en lille sult ting. Ja. Sygt. Kan vi godt lige prøve at få lavet en seng, eller så slå monster fra i det mindste? Nej, men vi skal have fat i noget uld nu dog dag. Så kan vi skynde os ud og få noget uld. Hvorfor bor du hernede? Fordi der ikke er monster hernede. Okay, vil du have et stensværd? Ja. Ups, det var sukkerrør. Fik jeg det? Nej, jeg fik sværet, og du fik sukkerrørene. Værsgo. Nu fik jeg det igen. Okay, vi går lige op herfra. Jeg kan ikke. Du skal svømme. Ja, det er det, jeg prøver. Sygt, jeg vil dø. Sygt! Hvorfor? Fordi jeg ikke er med. Okay, kom. Der er mega meget iron der. Ja, det ved jeg godt, men vi skal altså op for at få noget mad. Du nakker grise. Ej, det... Prøv lige... Jeg kan ikke komme op herfra. Jo, du skal bare svømme. Jamen, det er mere der. Okay, der ligger et ironsvær heroppe. Iron? Et irons. Ingensvær. Nej, nu tog jeg det igen. Jeg tager det hele tiden. Nu fik jeg det. Ja. Men skal vi ikke have slidt efter for? Jo, men jeg skal lige have noget træ, så jeg kan låne noget kul. Nå, der så jeg lige en creeper. Det er hack, hvis den er creeper, den går hen og nakker mig, når jeg ikke kan se den. Hack og creeper, wallhack. Hvad er det for en mine? Du har lavet. Ej, det er ikke en mine, jeg skal bare lave det. Sten. Jord. Og sten. Nej, kun jord. Der var kun jord. Og den har du så fået dig en sten. Nej, den er okay, det var en træ. Den der lå på jorden. Du har ikke givet mig en. Det. Ja, det ved jeg godt. Tænkte jeg ikke. Ej, så får jeg ingenting af den.